Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det er lørdag morgen. Det er ikke helt morgen. Klokken er 11, men morgen i min verden. Jeg skal på eksperimentariet sammen med min søster og min kæreste i dag og lege som en lille dreng. Og i morges meget tidligt klokken 5 kom min søster hjem efter at have været i byen. Hun har crashet ind på sofaen, så jeg tænker, vi lige skal vække hende, så vi kan se at komme afsted. Fremtidens stolthed. Dyret står op, jeg har været i bad, så nu skal vi mod eksperimentariet. Så er vi kommet ind, og jeg har det fuldstændig ligesom ham derovre på billedet. Det der sker her, det er, at vi skal ship en masse produkter til forskellige steder i landet. Og så får vi point. Og vores mål, det er at komme på highscoren. Yes, 70 point. Yes. Vi kom ikke på highscore-listen, men hold lige nu, hun prøvede selv. Og hun kom på nummer 2, mand. Tillykke, søs. Gæt en Disney-figur. Højre. Venstre. Venstre. Højre. Højre. Venstre. To timer efter. Venstre. Venstre. Højre. Det er vandland det her, og det lugter af svømmehal. Sammen. Velkommen til vloggen her. Mig og min søster Karoline, vi skal lave dagens beauty vlog. Vi har Saga herovre til lys. Hun er bare en skat af hun. Hej Pia, velkommen tilbage til kanalen. I dag der skal vi finde det bedste lys til at sælge f.eks. produkter eller en selv. Det er min søster Karoline. Skal vi komme i gang? Tak fordi I fulgte med i dagens video af sådan sælger du en taske, for eksempel kunne hedde. Vi er nået til, at vi skal spise noget frokost, og jeg har lavet lækre club sandwich. Found me in the club sandwich. Der er en masse stempler her. Hvad tænder med den anden hånd? Jeg er en født højre hånd, ikke venstre hånd. Eller, det er sådan her. Challenge 2. Sov med hovedet i fodenden. Okay. Den sidste og tredje challenge. Spis med bind for øjnene. Det tror jeg godt, det kan. Vi ses et andet sted derude. Åh, bedstemor. Bedstemor. Don't stop believing. Jeg elsker sæbebobler. Jeg elsker dem. Åh, oh, sejt. Nu skal jeg fange sin væg af sæbebobler. Det var flot den sidste der. Dagen den er gået, og vi er færdige på eksperimentariet. Jeg håber, du synes, videoen var god. Gå ind, subscribe, og så lige sæt klokken til, så du ved, når der kommer noget nyt. Vi ses.